Denne server er sponsoreret af Fanix Hosting. FanixHosting.net. Goddag og velkommen tilbage. Vi er i fuld gang med at lave vores sindssyge EMC-maskine, som kører på fuld knald lige nu. Og den bliver fyldt op om ikke så længe. Og så, ja, så begynder de bare at lære EMC'en inde i kondenserne. Men vi skal have lavet en amulet, og vi skal have lavet nogle andre ting også. Så vi har lidt travlt i dag. Først og fremmest så skal vi lige have lavet den der maskine dernede, så den kører optimalt. Og jeg har en maskine herovre, der har lavet dark matter i, jeg ved ikke hvor mange år snart. Ja, den har bare stået. Og grunden til, at vi skal have noget dark matter, det er fordi vi skal have noget, der er meget værd, så vi kan kondense det om til. Og så skal vi have taget det, så skal vi faktisk ikke bruge andet lige i øjeblikket. Så kobler vi den på herover til at opsamle værdi, eller hvad? Ja, vi kobler den på her til at opsamle værdi. Og så skal vi have en amulet i den her kiste også. Og den er den selvfølgelig fortsat med at lave EMC i fuldstændig sindssyge mængder, indtil den er helt fuld, og til sidst ikke kan lave mere. Den her op, den skal i hvert fald lige stå til udelukkende at hive. Det gør den også allerede. Så skal vi have lidt blaze powder. Putter vi ind i dem herovre. Sådan. Og sådan. Sådan, så de bare kun hiver blaze powder ud. Ikke hele stacks, det går forresten ikke. Det skal være halve stacks. Ellers så stopper maskinen. Sådan der. Og de vil på et eller andet tidspunkt blive helt fulde. De vil på et tidspunkt blive helt fulde, de her to kister med en. Den her, den er allerede fuld stort set, og den her op, den er sgu også ved at være rimelig. Altså den stiger i hvert fald hurtigt. Så der skal vi lige putte lidt i. Vi skal have gjort sådan så, at overskud for den her, det vil blive pumpet over den her kiste også. Og så skal vi have puttet en amulet i den her kiste, som gør det helt går lidt stærkere. Og det er den, vi skal lave i den her episode. Nemlig en amulet of et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er faktisk en gem. Gem of internal density. Altså, okay, dark matter, det har vi. Diamant har vi. Obsidian har vi også. Så det er jo sådan set nemt nok. Dark matter, det har jeg jo lavet masser af over i den her hookah-booker-maskine her. Og diamant, det har vi også en lille smule af, tror jeg, hvis det... Jo, vi har en lille smule. Så var det sådan her. Nej, det var det ikke. Der var diamanter i et kryds. Jo, det er sådan der. Og så kun have to af dem her. Der skal være noget andet der. Hvad skal der være i midten? Der skal så være diamant, ikke? Må det ikke sådan? Jo. Der skal være noget obsidian. Det har vi liggende. Jeg kan se det her. Og så skal I eddermame. Hov, det var den forkerte. Så skal I bare se, hvad den her gem den kan. Den er fuldstændig awesome. Vi tager lige et par stykker af dem. De er gode at have. De stakker ikke, så de fylder lidt. Men de er gode at have, fordi de kan noget helt specielt. Det de kan gøre, det er, at når de bliver puttet ind i noget, så laver det om til mere værdi. Hvis jeg putter den ind i her, så vil den automatisk begynde at opsuge alt det her. Som I kan se, tager hele lortet. Den opsuger den her. Og så nogle gange, så lader den det lige ud til et eller andet af høj værdi. Og så bliver det øjeblikkeligt absorberet den her, så man når næsten ikke at se det. Men den gør i hvert fald bare, den lager energi, hvis I kan se det heroppe. Den lager energi i selve kondenseren, frem for at lære det andre steder. Og de her kister er også ved at være grueligt fulde. Det hjælper på den i dag. Gør det der? Vil hjælp? Ja, det begynder i hvert fald at blive tom. Og så burde EMC'en her stige. Mener jeg. Om alle omstændigheder, så sker der i hvert fald noget i den her kist, så den ikke er nær så overfuldt. Det er meget lækkert. Jeg tror faktisk bare, det den gør, det er, at den hjælper med at kondensere det om. Og den heroppe, skal vi sætte den til at lave samme trick, så det går lidt stærkere. Kan se, så forsvinder de alle sammen nu. Så bliver de lavet om til meget, meget, meget blaze rods og sådan noget. Så det virker fint nok. Det går stærkt i den her nede. Det stakker ikke. Effekten af dem her stakker ikke. Men som man kan se lige nu, så er den gået fuldstændig amok. Altså, alt det, der kommer ind, det bliver øjeblikkeligt kondenseret op til noget andet. Vi kan også bare fjerne den her. Så laver den det bare om til ting af høj værdi. Så starter den med lidt jern og lidt guld og så lidt kul, inden den laver det om til noget mere værdi. Og sådan kan de sådan set sidde og arbejde, de her sten her, og bare lave masser af energi. Gem of Internal Density. Den kan vi putte heroppe i, så har vi en ekstra en af dem.
Jeg har faktisk to ekstra. Og så har vi en masse redstone, de skal med. En masse diamant, vi også lige skal væk. Sådan. Og så skal vi til at lave et overflow. Henne i det andet system derhenne. Sådan så alt det der, vi har en masse blaze powder, der kommer til at døve fuldstændig sindssygt rundt for meget. Og i de her rør, så kan det ikke... med de her rør, det jeg prøver at sige, det er med de her rør, så vil det ikke blive, så vil det ikke overflow, det vil ikke løbe ud af rørene. Det vil bare begynde at oplæres ind i de her filtre her. Og det er jo ikke så sundt, men... Men om ikke andet, så kan man komme herinde og hente noget MC også, de her kister her. Og det ser lidt hektisk ud, det gør det godt nok. Især fordi, at den her, den prøver at kondensere alt det her om til red matter, som den også gør. Der kommer lige en red matter. Og så den her, den kondenser straks red matteren om til flere blaze rods, og så på et eller andet tidspunkt, så vil alt det her blaze powder være skiftet ud til blaze rods efter lidt tid. Og den her den er bare stadig gået helt amok. Og den har også kondenseret det hele om til noget, der er lidt mere værd, i stedet for at det hele skal være... Så den her bliver også blive overfyldt på et eller andet tidspunkt af alle de her andre materialer her, men det var lidt tid i hvert fald. Men det er i hvert fald en evig måde at få MC på, så en gang imellem, så kan man lige gå herned, når jeg tømmer lige den her for lidt red matter, der er lige lidt hernede i også, du lige kan snuppe, og så herover selvfølgelig også lidt. Man kan også gøre det, man kan også være ybersmart, at i stedet for at det skal løbe heroppe, wow, der kommer ikke nok derhen. Jeg tror, at den her gym, den er for effektiv, så tager den ud. Sådan der. Yes. Det gik ikke så godt. Men det skal i hvert fald være heroppe i, fordi ellers så bliver der ikke lavet blaze rods nok. Men ja, som I kan se, så bliver der lavet sindssygt meget redstone lige nu. Jeg ved ikke, hvor mange entities, der løber rundt her. Kun to. Der ligger otte. Der ligger otte entities på jorden et eller andet sted her i nærheden. 9. 10. 11. Nå, der er ikke nogen entities. Der sådan flyder rundt. Man kan se det på den, der hedder E. Den viser sådan lidt, hvor mange ting, der ligger og flyder på jorden. Og så kan man sådan nogle gange se, hov, det er herovre, det lag, det kommer fra. Eller sådan noget. Men det er i hvert fald et lille eksempel på en maskine, der kan lave utrolig meget EMC. Og som ikke kræver noget strøm. Det er det mest vigtige ved den. Den ovenover, den kræver strøm, og den arbejder meget langsommere. Den her for eksempel. Den skal jo have strøm, for at kunne fungere ordentligt. Men jeg fandt ud af, efter den livestream der, at den basale maskiner godt kan køre på redstone i stedet for som strøm. Det er jo meget fedt. Electric furnace kan også, og en compressor kan også, og det er jo en super lækker måde at få masser af strøm på. Og så kan du også gøre det, at i stedet for at du for eksempel bruger det som her til at lave EMC og brændstof, så kan du også bare pumpe redstone rundt i hele din base og bruge det som brændstof. I stedet for at jeg har strøm, der løber rundt og driver den her mass rate, den her kompressor og den her herinde også, der er også et eller andet, der kører der, extractor. Så kunne jeg jo bare gøre, så der løber redstone ind i stedet for. Dog så ved jeg ikke lige, hvordan redstone fungerer, når det kommer til sådan noget som en charging bench, men jeg mener faktisk, det virker også. Hvis du bare putter redstone i her. Så det er jo super nice. Hvad med den her? Kan den også købe redstone? Jeg ved ikke, om den kan. Om ikke andet, så er det også lige meget, den er koblet. Den bruger slet ikke engang strøm, den her. Men det her kunne man jo også køre op, sådan så det kører på redstone. Og fordelen ved at køre på redstone, det er jo dels, at du ikke skal bruge penge på dyre kabler, og dels også det, at du kan sætte 16 ureklokker i, fordi at den spænding, der kommer ud, det kræver bare, at de for redstone nok, så kan du køre lige så hårdt på dem som muligt. At køre 16 ureklokker i en mass rate, det er næsten umuligt, hvis du kun bare bruger strøm. Det er kun muligt, hvis du bruger redstone. Den går meget godt, den her. Den laver bare det hele om til ting af værdi. Det er super lækkert. Og den her, den skulle også gerne snart være, ja, den har allerede kompenseret det hele om. Bare fyldt den totalt. Det er den her også. Den er også bare gået helt amok. Det er i hvert fald ligger noget dark matter i. Så den her, den skal ikke være der. Det kan man tage den i hånden og bruge den? Nej, det kan man ikke. Det er vist kun til kister og sådan noget. Jeg tør ikke rigtig putte den op de andre kister deroppe, fordi så... Men har jeg ikke lige puttet den i egentlig. Hvis jeg putter den i den kiste, det her ikke. Jeg ved ikke, om de har lavet et eller andet her. Nu er det jo ikke en kondenser, kan man så sige. Så jeg ved ikke, om de virker. Man lægger den i hvert fald lige herop, så den er der. Prøv at se, hvis jeg kommer til at putte den i de andre kister her. Det havde været en katastrofe, så alt det her bare blev lavet til ingenting. Men den kører sådan set fint nok nu. Der bliver lavet masser af redstone, og der kommer masser af lækre IMC herinde i. Der bliver kommenteret om med det samme til noget andet og bedre.
Og den her ordre har bare været at være fuld, altså. Jeg kunne selvfølgelig sætte den her til at hive en helt stak ud af gangen, så ville det gå lidt stærkere. Eller, det vil sige, hive en helt stak ud, minus en, fordi at ellers kan risikere, den tømmer. Den her helt, og det gider jeg ikke. Hvis du bare hiver det der ud, sådan 63 af gangen, så burde der også komme flere herind i. Det gør det også, kan jeg se. Så det er jo lidt hurtigere rundt. Den her op, den er også bare helt fuld, altså. Bleder må også brændt de her af hurtigt, prøv at se, hvor hurtigt de forsvinder, man. Man kunne også gøre det, at man så i stedet for herover den her kist, i stedet for at lave det om til, til det her, så kunne man lave det om til, til kul. Og så tage nogle generatorer stående herovre og lave strøm. Den var jo også, hvis man absolut insisterede på at have normal strøm i form af, af strøm, ja, i stedet for redstone. Men jeg synes, det var fedt at have redstone-rør levende rundt i det hele. For også bare have rør levende, og sådan nogle tubes levende rundt til alle de maskiner, der bare laver strøm til dem. Det er lidt mere fedt, end at have bare elektriske rør, så kan du også se, hvor meget strøm der er, sådan noget. Det synes jeg er meget fedt. Og grunden til, at man bruger filtre her i stedet for redstone, engines og wooden pipes, det er fordi de kan simpelthen ikke hive det hurtigt nok ud. De her filtre, de kan hive helt op til 64 ud på en gang. Som I ser, så bliver den også meget hurtigt tømt. Der kommer 32. Åh, oh, fanden. Nu hiver den ikke ud mere. Nå, det er fordi det er fuldt. Men den kan ikke køre hurtigere rundt end den tillader, så nogle gange så den stopper selvfølgelig, når den bliver overfyldt, men den laver stadig strøm. Og så snart den bliver tappet lidt af det hele, så altså det hele det afhænger af den her output her, den bliver bare ved med at komme. Og så enten så kan det komme herop i og blive lavet om til nye blazeworks. Hvis det ikke kan komme derop, så vil det gå herned i og blive lavet om til red power, redstone. Og det vil straks blive pumpet herud i. Og hvis det ikke kan komme op i dem her, så vil det bare løbe herover og blive til overflødigheds redstone. Og så laver du red power, red matter, dark matter og alt muligt spændende. Det er også en nem måde at komme i besiddelse af dark matter på, for eksempel. Eller at komme i besiddelse af red matter, som jeg også kan se ligger her. Det er jo meget fedt at have sådan en. Så slipper du for at skulle crafte for at kondense, så kan du bare lave sådan en gem of internal density. Og det vil faktisk sige, at du har allerede dark matter i forvejen. Det kommer lige i tanke om. Det har du sgu da allerede, hvis du har lavet en gem. Men i hvert fald red matter, det kan du komme til kontakt med ved at lave sådan en lækker lille ring der, ikke? Lille frik satan. Sådan der. Jeg kan ikke huske, hvad vi var i gang med, udover det. Jeg har kigget lidt og tænkt lidt på nogle, noget, vi kunne bygge. Vi kan jo eventuelt bygge en maskine eller et eller andet låg til den her base her. Der har jeg tænkt mig at bruge sådan noget som frames og frame motors til at bygge et eller andet lem eller en elevator op og ned eller et eller andet spændende, men det er også bare, der er sgu ikke rigtig altså så meget plads er der sgu heller ikke rigtig her. Der er ved at være lidt crowded med maskineri og gange og alt muligt. Du kører så godt, dit frække svin. Nej! Lol, så kan jeg join på min server igen. Og det hjælper ikke noget, at I går ind og siger, jeg har din IP nu, Gax. Fordi at, altså, whatever, der er whitelist på. Den kører meget hurtigt rundt, den der gun, ikke? Vi skal bare have mere power. Fuldstændig uhemmet meget energi, mand. Det lækker helt, mand, så meget det kører rundt. Den kan slet ikke engang følge med sig selv, den her maskine her, altså. Den er helt ude af skide. Jeg tror faktisk også, den der crasher mit ticket hele tiden, den her. Hvis det er så meget, der løber rundt. Så jeg tror sgu bare, vi stopper den. Skal vi ikke gøre det? De cut den der væk. Og den her også. Så stopper produktionen, og så vil kondenserne bare gå i gang med at arbejde. Eller skal vi lade den her nede være fortsat med at køre, så vi kan få tømt lidt ud i det? Godt, hvad der kommer lige lidt, men altså kondenserne, de her burde ikke fortsætte, fordi de kan ikke komme af med blazeforts, efter den er slukket. Så burde den bare køre sig selv tom. Alt det her bare lavet direkte om til... Oh yes, look at all that AMC, man. Jeg kan godt lide, den crasher min server, hvis man har den kørende for længe. Jeg forstår ikke, hvordan deres server kunne holde til en kørende, der var... Hvad fanden var den, den har været...
der sad i hvert fald over skud på 15 af dem her i sådan en lang række. Det var sådan en 24 timers charity livestream. Jeg skal lige have noget kaffe, inden det er for koldt. Og der havde jeg bare lavet en kæmpe udgave af den her. Man kan jo også lave det mere stille og roligt. Den behøver ikke være sådan her. Du behøver ikke have urklokker i. Du behøver ikke sætte intervallet til 2 nanosekunder. Du kan bare sætte den til at hive ind i sekundet. Og så sætte den her til at være, jeg ved ikke, stille og roligt fredelig. Den er bare gerne med at tømme sig selv for redstone, den her. Men det er en fed maskine. Det er et fedt princip. Og jeg har lavet, som sagt, 2 videoer med det før, hvor jeg også har lavet en 4-cylindret en. Det var dog et single player map, så der kunne det ikke crash, fordi der bruger min egne personlige RAM, som er rimelig overpowered. 32 GB af dem i hvert fald. Og det er nok til at køre en rimelig heftig server på sin egen computer også. Men jeg foretrækker altid at spille på min server her, fordi så har jeg mappet liggende og kan komme på det alle vegne. Og det hele, og det er lækkert. Det er sindssygt lækkert. Så spekulerede på, hvad vi skulle lave i den her base. Jeg ved også lidt, at du tør for idéer. Det var derfor, jeg overvejede at gå til FTP, men det var bare noget crap, så det gad jeg ikke. Hov, nu er den tom. Du bare vi fik ud af at lade den køre i 10 minutter eller sådan noget. Rimelig sindssygt, synes jeg. Jim. Vældig nice. Vældig nice, Benjamin. Jeg overvejede lidt at gøre den sådan lidt langsommere, måske lave den lidt mere effektiv, frem for at den bare er sådan et turbo-psyko. Det skulle lige meget, det gider jeg ikke råd med nu. Nu skal vi til at lave nogle nye idéer. Hvad skal vi finde på at lave? Har vi noget her, vi kan bygge? Jeg overvejede lidt at gå ud og udvinde noget olie, bare fordi at det har jeg ikke gjort, så kunne det så godt gå ud og begynde på det. Se engang, har vi noget pump og nogle tanke og nogle raffinerier? De skal jo også bruge strøm. Skal vide, om et raffinaderi kan køre på redstone? Jeg har ikke lavet et. Jeg kan selvfølgelig prøve at lave et. Vi laver nogle tanke først og fremmest. Den episode er snart ved at være slut, så det er ikke sikkert, at den når lige nu. Glas skal vi have. Glas. Ding. Masser af... Jeg skal også rydde op, det er rigtigt. 6 tanke. Jeg skal også stjæle det her væk. Jeg kan have ting liggende og flyde, fordi det, altså, så er der ikke styr på en skid. Og sådan skal mit laboratorie ikke være. Der skal være styr på alting. Sådan der. Godt, så hvis vi skal lave sådan en børge der, var det ikke sådan? Nej, det var så stik modsat. Sådan her, så 2 redstone fakler. Og så skal vi lave et diamantgear. Det kunne være rimelig sweet, hvis den kunne køre på redstone. Også fordi så kan vi give den virkelig, virkelig meget power. Så vi har 16. Vi skal lave nogle gears af en art. Først skal vi lade dem om til stengears, og det kan jeg ikke huske, om det er cobblestone eller smooth stone, man skal bruge til den slags. Det kan vi lige prøve ad, jo. Hov, der er også noget her, der skal ryddes op. Nå, det må jeg lige vente med. Det er sådan der. Sådan, så skal vi have nogle jerngears. Jerngear og guldgear, og så skal vi have noget diamantgear. Sådan der. Fucking nice. Skal de være jern først, tror jeg. Godt bare bruge makro, det går lidt stærkere. Må jeg nok erkende. Sådan der. Godt, så har vi diamantgear, så lad os prøve at se, om vi kan få smidt ind i det her. Raffinaderi og få det til at fungere. Tag lige de her dele med. Også, jeg ved ikke med jer, men jeg kan fandme ikke lide, når det roder i mit værksted, hvor jeg går og skal arbejde. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan ikke koncentrere mig. Sådan der. Åh, der er ikke nogen interface i den her. Satans, vil den koble på mit strømnet, eller skal jeg til at lave noget industrial power strøm? Det ser ikke ud til, at den vil koble på.
Hvilket lidt antyder, at den kører på samme strøm, som en pumpe gør. Hvilket betyder, at vi skal gerne have lavet noget conductive pipes og nogle energy links. Det mener faktisk, at jeg har et energy link allerede et eller andet sted. Jeg brugte det i hvert fald på et tidspunkt. Energy boing. Der var du. Jeg har tre af dem. Men det bliver altså ikke i denne episode. Det bliver først i næste episode. Så indtil videre. Tak fordi I gør at kigge med. Det her det er min chill check for halvats. Udover det hele. Mit navn er Gex. Og vi ses. Hej.